Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Vagabond. Her vil fandt en super smart sneakers lavet i sort tekstil, som egentlig er lidt elastikstof. Så den er bare at trække på, selvom der er snørebånd i. Man kan stramme den til, hvis man gerne vil have, den har et rigtig, rigtig godt hold, men ellers så lader man bare være, så trækker man den på og bruger den, som den er. Ret smart. Har den her chunky sål, som er ret blød at gå med, og man har en god, solid sål med gummi under, som er dejligt fleksibel at gå på. God idé lige at imprænere den indenbrug med en god tekstilimprænering for at beskytte materialet. Har du brug for at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.